navn er Cecilie Tuggaard Øvind. Jeg er 18 år gammel og kommer fra Holbæk. I min dagligdag der studerer jeg på mit tredje år på Stenhus Gymnasium. Og i min fritid der kan jeg godt lide at træne. Jeg træner blandt andet volleyball og fitness. Min stærkeste side er, at jeg er positiv. Jeg er god til at sprede glæde omkring mig. Og så tror jeg på, at man kommer længst ved at have et positivt syn på livet. Jeg går meget op i, at alle omkring mig har det godt, og gør derfor altid mit bedste for at få alle til at føle sig godt tilpas. Så er jeg også meget målrettet, og tror på, at med hårdt arbejde, selvdisciplin og en lille smule held, så kan man opnå de fleste af de ting, man selv sørger for. Jeg er et godt forbillede for andre, fordi jeg er god til at skabe relationer til andre mennesker, og jeg er god til at sprede glæde omkring mig. Jeg tror altid på det bedste i folk, uden at være naiv selvfølgelig. Og så tror jeg på, at vi har brug for at blive mødt med venlighed og tillid, og derved udvikle nogle gode og værdifulde egenskaber. Jeg synes, at den pige, som der skal repræsentere Danmark til Miss World 2015, skal være en pige, der er god til at relatere til andre mennesker. En, som har empati og overskud til at sprede glæde og tryghed. En, som ikke er bange for nye udfordringer og for at engagere sig i de forskellige projekter. Og vigtigst af alt, en, som der har lyst til at gøre en forskel. Jeg synes, alle de her værdier og egenskaber passer rigtig godt på mig, og derfor synes jeg, at jeg skal vinde Miss Danmark.